Når jeg sætter mig et mål, så går jeg efter det, til jeg når det. Og nu skal vi ud og løbe. Jeg er en udadvendt og dynamisk officer. Jeg er ikke 56 år, som mange har skrevet, men jeg er faktisk en ung 43-årig og har de sidste 10 år arbejdet på Haderslev Kaserne. Jeg bor i Dybbøl, jeg er gift med Anne-Marie, og sammen har vi 2 børn. Jeg brænder for samarbejdet med alle de frivillige i Dybbøl Idræts- og Ungdomsforening. Gennem et målrettet samarbejde har vi skabt Broager Sparekasse Skansen. Jeg ved, hvad det betyder for ildsjælene i det frivillige foreningsliv at have nogen, der taler deres sag i Sønderborg Kommune. Og det gør jeg. På kasernen skal der skabes rammer om de videregående uddannelser, der skaber en sammenhæng til erhvervslivet i Sønderborg. Dermed sikrer vi arbejdspladser, ikke bare her på kasernen, men også i Sønderborg Kommune efter studieforløbet. Det skal være let at starte og drive virksomhed i Sønderborg Kommune. Jeg vil arbejde for, at vilkårene for erhvervslivet er bedst mulige. Det er vigtigt, at vi sætter os mål, og vi er målrettede. Jeg er en målrettet person, og når jeg sætter mit mål, så når jeg den som oftest. Derfor stem på mig personligt til valget den 19. november.